Hej, velkommen. I dag er vi taget til Humble fucking skolemand. Og vi skal ud og lave nogle vilde tricks dernede. For vi er for vilde, mand. Cykler mig, tak. Oh my god, jeg kan ikke holde den. Fuck, stop it. Shit. Fuck, du er tæt på at ramme mig. Okay, det er der vi skal ind. Jeg har sapper lige fra. Det er på det her område her, vi filmer. Også et stykke nede bagved der. Jeg tror vi starter inde i cykelgården om bag det blå der. Og nu af tror jeg bare lige vi kører nogle vilde tricks. Vi snakker ikke mere. Okay, det her det bliver det vildeste vi har lavet i videoen. Jeg cykler ved siden af Magnus, mens han laver et trick. Og Magnus, du må godt lave den med benene. Er du klar? Ja. Jeg skal lige have pedalen rigtigt. 3, 2, inden vi kører. Oh my god, prøv at se der, mand. Bare bliv ved med at lave tricks, indtil vi kommer ned for enden af vejen. Du kører for tæt på din luder. Oh my god, han er vild. Nå, vi lever nu. Humble skole. Shit, jeg kan ikke filme med det. Vi lever nu Humble skole. Håber det har været en god video. Hvordan skal jeg stoppe den? Magnus, kom op og stop den. Jo. Så stop ham. Tryk så! Kom nu. Tryk. Ram den! For helvede. Okay, vi stopper ind. Vi kører til siden. Stop. Sig farvel, Magnus. Farvel. Du har glemt dine cykelbriller! Nej! Vi kører lige tilbage til cykelbrillerne. Det ved jeg sgu da ikke. Sikkert op ved vandpytten eller sådan noget andet. Vent på mig! Jeg filmer! Vent lige. Sådan der. Vent lige, jeg er ikke klar nu. Det er fucking svært at filme. Så filmer vi. Okay, Max skal jeg stå ud af. Solen blænder mig! Prøv at vente. Kig lige om de er oppe ved børnehaven. Eller den gamle børnehave. Det er svært at styre. Prøv at vente, Magnus. Vent lige. Kan man se noget nu? På kameraet? Ja. Okay. Ja, så holder jeg den bare her. Altså, jeg kan næsten ikke se. Jo, nu kan jeg. Helvede, der er de hønner! For helvede, Magnus. Mor sagde, at vi skulle passe virkelig godt på dem. Det er Oscar. Så ja, nej, fordi havde du dem ikke på her, så cykler op og leder. Det var en god idé. Vi vender tilbage nu. Nu er vi gået i gang med eftersøgningen af Magnus, eller Oscar solbriller. Og Magnus har kørt op til den trap, som vi kørte ned i. Det filmede vi godt nok ikke, så det var lidt for vildt. Det synes vi ikke, at vi skal ødelægge jeres øjne med.
Jeg tror, jeg går herover. Hvad fanden? Hvor hylder vi henne? Er de helt monstro her et sted? Fuck. Det er solen! Den blev mindre. Solen, den blev mindre. Jeg fik sådan en skid med de solbriller her på. Men de er ikke lækre. Det er også fast. Det ser helt underligt ud, mand. Helvede. Helvede. Hvad fanden? Mamma. Shit, man. Shit. Det er svært. Man kan lige se solen igennem vinduerne. Oh my god. For helvede. Pas på, kigger på en professionel. Jeg tror lige, jeg vil lave vandtrækket igen. Ser du mig godt? Nå, det gjorde så ikke. Sådan der. Der var den. Ja. Shit, man. Hvad har man tilbage? Kom ind. Kigger lige græsset. Nej. Har nogen fundet det? Oh my god. Jeg tror, han blev voldtaget. Nakket af en nigger. Voldtog han ham. Sådan der. Hvor sjælver det. Oh my god. Oh my god, my god. Jeg kan se hans syg. Jeg kan ikke se ham. For helvede. Hvor er han?
Ja, det kan jeg se. Der er 4-5% tilbage. Så vi siger farvel nu.